så er vi i Amsterdam. Er I klar på det? Ja. Første stop og næste stop. Cape Town næste stop, hvor vi møder de andre. Vi er med på en status. Der fik vi ikke kort. Er det meget for? Ja. Jamen, jeg gider ikke at vente mere. Nu er det godt ligge i en seng snart. Og noget vand på her. Mega varmt. Mega varmt. Og fugtigt. Smiden den havner bare. Ja. Nu skal vi til Cape Town. Hello, I'm Jan. Yeah, exactly. And welcome to South Africa. Township, ja. Ja, township. Township. Lad mig prøve at sige det. Hamalale. Og så cyklede vi rundt med William, og det var skide fint. Vi kan ikke huske, hvad ham den anden hed. God oplevelse. Ja. Så kan vi lige se, hvor godt vi har det i Danmark. Vi skal huske at være taknemmelige. Og jeg er faktisk virkelig, virkelig overrasket over, hvor glade alle de børn var for at se os. Og nu... Godt timet. Nu er vi på vej op mod Cape Point. Det er hårdt. Ja. Hvad vi egentlig bor i. Det fik vi så tid til nu, fordi vi har lavet så meget, vi slet ikke har tid til sådan noget helt traditionelt noget. Og i dag, der har vi skydivet, overlevet, og fuck, det var sindssygt. Det var så vildt, at vi alle sammen havde lyst til at gøre det en gang til. Det siger altså noget, det gør det virkelig. Og så har vi shoppet, og i går, der lå vi bare på stranden, og hjemme og lavede mad hos sådan en lokal familie. Rigtig lækker mad. Og i morgen, der skal vi sharkcage-dive. Diving. Det er pisse fedt. Ligesom Lea.
Rundt.